YouTube. Nyt headset. Ja, yeah, jeg fjerner lige det her fra mit hoved. Så, nu er det væk. Nå, men nyt headset, ja. Det er fandme glad for. 775 kroner, du. Og det er sgu meget godt, synes jeg. Åh, oh, kom jeg til at slå mig? Nej, det gjorde jeg ikke. Håber jeg. Nej, den lyser ikke rød. Men hvis den lyser rød, så har jeg slået min mikrofon fra. Det er sejt, synes jeg. Og den lyser rød, hvis jeg vipper den herop til sådan her. Så lyser den rød, når den er derop. Så har jeg her. Der har jeg så knapperne, som jeg synes er helt vildt fede. Hvis I kan se dem, det ved jeg ikke. Men denne her, det er G2, og så G1 og 3 er herude. Og denne her, den slår min mikrofon fra. Og denne her, den skruer op og ned for lyden. Det er sådan en rulleting, jeg kan rulle på. Og ja. Det var bare det. Nyt om mit headset. Logitech G35 Surround Sound Headset. Og det er ikke trådløst. Nå, det var bare det, jeg ville sige til YouTube. Hej hej, YouTube.